jeg har jo behov indunder, så det betyder ikke, at jeg skal gå uden behov, fordi det kan jeg ikke. Selvom der er det her hul på ryggen, så kan man sagtens have behov på stadigvæk. Jeg har en masse andre nederdele, jeg er nødt til at vise jer. Prøv at komme og se. Jeg har nederdele med masser af lækre farver. Her er det pariser-temaet med roser i lyseblå og hvad hedder det, lyserød. Og her, en lille smule romantisk, ikke? Jo, den er rigtig fin. Her er der en med æbler på her til sensommeren. Den er jeg bare så forelsket i. Den er så fin. Sammen med en lyseblå top, så er man klar til at tage. Kan vi ikke lige få den ned på bøjlen, så vi kan se den rigtigt? Ja. Det her på badottoppen. Toppen, den passer sammen med, og så en eventuelt en cardigan i enten rød eller i blå. Det vil være rigtig fint til. Rigtig flot. Hvad har du mere? Ja, så har jeg en kort, hvad hedder det, nederdel. Vi kalder den Yvonne nederdelen, fordi den minder sådan om Yvonne fra Olsenbanden. Den er simpelthen så fin. Og med en gul cardigan til, så er du rigtig så. Og en hjertetaske. Ja, den er rigtig. Det er bare lidt fræk, ikke? Ja. Så er der jo den, jeg har på, og her har vi en lyserød cardigan til, hvis man synes, at det er fint. Og en lille istaske. Ja, hvad med de der cardigan, Christina? Kan man bruge dem som bluser også? Ja, det kan man sagtens. Du behøver ikke have en bluse på, ligesom jeg har. Du kan sagtens bare have cardiganen på ud og ned. Det er netop fordi, den er kort. Den er ikke lang og går ikke ned bagom. Så skærer den lige det helt rigtige sted. Så det kan du sagtens. Og hvad med overgangen? Der bliver jo sådan en overgang. Det kan man løse med et bælte, ligesom jeg har på. Så er der ikke nogen overgang, og det er ikke noget, som... Plader. Det tager